størstedelen af os danske familier, vi foretrækker en badeferie i Sydeuropa. Gerne med en opvarmet pool og mad 3-4-5 gange om dagen. Det gør I to ikke. I vil hellere til Afrika og den svenske Vildmark. Velkommen til, Rane Wilderslev og Jesper Grønkær. Allerførst, hvad vil I sige til 14 dages buffet og bamseklub? jeg, jeg har prøvet det. Det var helt forfærdeligt. Jeg var ved at blive kvalt. Så aldrig mere. aldrig mere. Aldrig mere? Aldrig mere. Altså, jeg gør det samtidig. Så fordi jeg er eventyr på den ene side, så kan jeg også godt lide det andet. Ja. Og rigtig ofte, når jeg står og holder foredrag om min rejse, så kommer folk lidt undskyldende og siger, vi er sådan nogen, der rejser på charter, som at, at det gør jeg ikke. Men det, det kan jeg også godt lide. Så ja. øh, jeg, jeg har begge dele i mig. Ja. Men Rane, hvad er det, du ikke kan lide ved det? Øh, Jamen, altså, det smager af helvede til det der mad der, fordi det er alt sammen sådan noget fortyrestækt noget, og det minder alt sammen om hinanden, og øh, altså, ja, jeg ved ikke, ja, altså, det, det hele er bare, øh, øh, altså, der er jo ikke noget at opleve, der er ikke noget at, ja, der er, det, bringer ikke, det bringer ikke dit liv noget interessant Nej. overhovedet. Nej, Nej. Men. I er begge to eventyr, mm. og øh, den her bog af Jesper Grønk som du ligesom, øh, dit navn står på, Mød Verden med dine børn, mm -hmm. øh, vil gerne uh, inspirere alle øh, os børnefamilier til at tage vores børn med på eventyr. Hvorfor skal vi egentlig det? Fordi det kan jo godt øh, måske lyde lidt farligt. Altså for mig er der egentlig mange bevæggrunde til det. Øh, nu er jeg lige kommet hjem fra en rejse med, med min familie. Vi har været i junglen i Costa Rica i Mellemamerika i, i fire uger. Øh, og, og det gør jeg blandt andet så på de her ture, fordi nu har vi i flere år haft en debat i klimadebatten, vi har haft en øh, øh, coronasituation, vi har Ukraine, vi har lige talt om det. Mm. Men for at vise mine børn og, og læserne, at verden er stadigvæk fantastisk, og der er stadigvæk noget fedt at opleve derude. Så det er nummer et. Men så vil jeg også gerne vise mine børn, og, og dem, som måske læser bogen, at indlæring, det handler ikke kun om, hvad der foregår i klasselokalet. Der er også mange vigtige ting, som ikke har med anden græs og kommentering at gøre, at nogle gange skal vi ud, og så skal vi være der, vi skal opleve tingene, og vi skal se det med egne øjne. Mm. Og så er det selvfølgelig ikke mindst et, øh, et håb om, at mine børn, de vil få den samme nysgerrighed på verden, på andre mennesker og på kulturer, mm. som jeg selv har fået. Rane, hvad har det givet dine børn at tage med dig på eventyr? Jamen... Øh Altså det er jo givet, øh, altså jeg, tager ikke, jeg har ikke taget mine børn på den anden side af verden, det har jeg faktisk mm. ikke, der har jeg ret selv. <coughs> det burde de måske have gjort, men det har jeg ikke gjort. Til gengæld så har jeg dem op, øh, altså sådan noget helt lavpraktisk, sådan tre timer op i Sverige, <laughs> altså det er jo tæt her på, mm. i hvert fald når man bor på Kø mm. i København, ikke? Og på sådan noget vildmarkscamping, det gjorde jeg meget, da de var mindre, øh, altså sådan en øh, 5-6 år. Mm. Og det det giver er jo nærvær. Ja, det giver nærvær, ikke? Jo. Altså, og jeg ved godt, det, det tænker man, jamen får de ikke det i dagligdagen? Øh, nej, det gør de så ikke. <laughs> altså, fordi de står også og siger, vi er til Bongbongland, eller i Tirolia, eller et mm. eller andet, og, og mine børn er også kommet derhen. Men det er jo ikke nærvær, de får. Øh, og, øh, og det er det der med, at i sådan en øh, øh, lille øh, sammenhæng, hvor du slår telt op, og tænder bål, og skal stå og lave maden, mm. der er alt meningsfuldt. Altså, den spaghetti, du har med, er meningsfuld, ikke? Det er ikke bare et spørgsmål om, du tager et eller andet ud af skabet. Alle sidder og tæller, hvor mange spaghetti er der og, og så videre, ikke? Øh, så det er nærværet. Øh, og, jeg, og jeg glemmer sgu ikke. Øh, det var meget rørende, fordi min yngste der, som jo nu er øh, 12, men dengang var hun som var 8, så skulle hun skrive en, en stil i skolen om, du ved, den bedste den bedste oplevelse, hun har haft, ikke? Og det var skulle øh, det var vildmarkscamping altså ikke med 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 mig ikke. Ja. Øhm, så blev du rørt. Ja, blev Og, det koster ingenting, stort set ingenting, vel? Og hvor jeg ved, ja. at I har glemt potter og paner ja, ja. Og, det hele. Og alligevel, så er det jo det, som ja, ja. datter synes, der var noget enestående. Ja, vi har glemt det hele, og så var ja. det, de findes nogle potter og pander øh, øh, på resten af campingpladsen, og stod vi med en ske og spiste, du ved ikke, der gik på, omgange. omgang, ikke? Ja. Øh, ja. men det er nærværet, øh, det er det. Jesper, du har haft din familie med øh, på en rejse til et stammefolk ja. i, i Afrika. Ja, i Namibia. I Namibia. Mm -hmm. Æm, prøv lige at, at fortæl om de vildeste, den vildeste oplevelse, I havde der. Jamen, jeg vil sige, for lige at sætte præmissen, altså vi kørte i en firehjulstrækker med... Mm. Teltet på taget af bilen for at, at var på sikker afstand af de farlige dyr. Når vi vågnede om morgenen, så er der store fodspor rundt omkring bilen. Øh, der er en skorpion på vej ind i, i teltet på et ja. tidspunkt. Og så kører vi i flere døgn for at komme ud til de her stammefolk. Øh, og ungerne bliver kastet frem og tilbage om på bagsædet af bilen og tænker, shit kære, kan jeg, kan jeg hvad det bekendt at udsætte dem for det og kan de få noget ud af det? Ja. Og da vi så kommer derud, så kører snakken jo om, at det kan godt være, at de her stammefolk, de bor i små huse, lave derinde til højere Det kan godt være, at de ikke har strøm, det vil sige ikke køleskab, de har ikke fjernsyn, de har, øh, de har ikke penge, og de går næsten nøgne rundt, men de ser lykkelige ud. Og det, synes jeg, er en god værdi at give sine børn med videre i livet. At nogle gange så handler værdierne ikke om, om vi har den store iPhone eller det rigtige mærke på skjorten. Mm -hmm. Det handler om de mennesker, der er omkring os. Ja der er måske nogen, som som tænker på øh, puha, endelig sommerferie, øh, vi har knoklet hårdt, øh, nu skal vi endelig på ferie ned, slappe af, i en solseng, øh, gå op i buffeten, når man er, man skal ikke lave mad, det er så nemt, og man vil nok også tænke puha, øh, 14, 14 dage ude i ingenting, hvor man skal ud og sejle på en flod, eller man ved ikke, om man får noget at spise. Altså, det kræver vel noget at tage valget om, okay, nu skal vi på eventyr, børn. Vi skal ikke bare på all inclusive. Det er bestemt, men jeg synes også, at der er så meget værdi i det, at du siger med nærvær, altså på den rejse, vi lige er kommet hjem fra, ja. hvor vi skulle vandre ud til en åben jungle hytte uden ydermure, uden vinduer, men der var til gengæld øh, lige set en puma og en jaguar, der var brødelæber, der var tukaner og papegøjer. Der var ikke noget internet, og når vi kommer på de der ferier, vi lige taler om øh, med Bamseline land og det hele, det første vi har øh, gjort, det er, at vi skal finde wifi koden for ellers mm -hmm. så kan vi ikke hygge os. Og vil der er så pludselig ligge ude i vildmarken eller ligge i, en, øh, i et telt på den afrikanske savanne, og der ikke er internet, der ikke er mobil dækning, så er du tvunget til at være sammen. Og det mm. synes jeg det giver noget. Yeah. Og det giver også børnene nogle skills med, som du plejer mm. at sige nogle basic skills mm. med, så de kan klare sig videre i livet og måske nogle af de succesoplevelser kan de trække med, når de står med en fremlæggelse inde i skolen, eller de skal spille en fodboldkamp, eller whatever. Mm. Men hvis man nu så sidder derude og tænker, puha, det lyder altså øh, for uoverskueligt for mig mm. at skulle mm. til Namibia øh, mm. med min familie, også den research, der må ligge i det. Hvor kan man så starte, ja. så det måske er lidt nemmere at få noget eventyr ja. ind? Men altså, man kan jo starte i et dansk shelter i virkeligheden. Ikke? Altså, dem er der mange af. Og, og hvis man bor øh, i hvert fald på Sjælland, så kan man også køre til Sverige, så er der masser af skov. ikke. Mm. Øh, og der er allemandsret i øvrigt, så man kan slå sit telt op, øh, hvor man vil. Øh, bare man rydder op efter sig. Øh, og i øvrigt ikke kan se for noget hus, så vidt jeg husker. Men altså, så, så det er jo ekstremt enkelt. Og, og i virkeligheden, så jeg ved godt, når man siger sådan skov og ødemark og bål, og, det er jo utrolig simple ting. Altså det er noget, enhver kan lære ved bare den, en lille lille anstrengelse. Altså, det vil sige, at det meste af det kan du slå op på YouTube altså i dag. Du behøver ikke engang købe en bog eller sådan noget. Du kan slå op på YouTube, og så kan du se, hvordan man gør det. Og i virkeligheden kræver det... Altså, det er nogle helt basale skills, det kræver, at du kan være i naturen. Og i det, man lærer dem, så er det en kæmpe glæde, som faktisk får en til at slappe af. Altså, jeg ved godt, at mentalt tænker man, at det er bedre at ligge og slappe af i solen nede mm, sydpå. Præcis. Men realiteterne er, at når du er ude i den skov og får tændt det bål osv., så, videre og så videre, så slapper du af på en helt anden måde. Altså, altså, der er jo videnskabeligt belæg for, at vi lever længere, hvis du hører øh, susen i træerne, øh, og du hører øh, klukken øh, fra bækken, øh, og knitren fra bålet. Så lever vi simpelthen længere. Altså, vi, bliver, vi, bliver, vi slapper bedre af. Men hvordan sælger du lige det ind til en teenager, du ja. lever altså længere, hvis ja. vi skal Så det ud? Det er også noget med at tage ting i små step. Jeg synes jo netop, at eventyret handler jo også meget om den hverdag, man lever herhjemme. Altså, hverdag skal jo ikke nødvendigvis være en fest. Men du kan godt gøre noget proaktivt. Jeg sover nemlig i shelter med mine unger, Viggo og Liva. Typisk fra maj til november. Øh, vi kører ud i skoven, jeg har en stor vane, og så smider vi madrasser ind, slår bagklappen op, soltaget væk, og så ligger vi der øh, og, og nyder natten i en dansk skov. Eller sidste år, der sov jeg i en hule 100 meter under jorden med min øh, semi -teenage hvor der ikke er, er mobiltelefon. Så det er med at gøre noget herhjemme i Danmark, vi behøver ikke at rejse om på den anden side af jorden. For... Men jeg tror også, altså, Hvis teenageren ikke gider, min teenager gider heller ikke rigtig mere. <laughs> det må jeg nok sige. Hvad gør altså, du så? Lad ja, dem Jamen, jeg så altså, lade dem være, øh, fordi de kommer tilbage. Altså, okay. det, øh, altså hvis du, pointen er, at hvis de først har lært det, så er det jo et, øh, en, hvad kan man sige, noget, de har fået med sig, som de kan aktivere igen i deres liv. Ikke? Og det, øh, da jeg var teenager, jeg gad, jeg skulle da heller ikke. Altså, der ville jeg alt muligt andet til fester og drikke mig fuld og mm -hmm. hvad ved jeg. Og sådan er det jo bare. Altså, men jeg kom tilbage til det. Altså de ting, som jeg havde været interesseret i at lære, ikke? Jo. da jeg var yngre. Ja. Så øh, tidlig i børnenes liv. Få yeah. noget eventyr yeah. ind, så lad yeah. dem være teenager. Eventyr yeah. igen yeah. senere her. Ja, yeah, præcis. Yeah. Mød verden med dine børn er på gaden 16. maj. Tillykke med bogen, og tak fordi I kom. Tak.